Jeg igen får lov til at lægge kommunen til en begivenhed, hvor borgmestre, region, hovedstaden, letbane og entreprenører kan samles, fordi en ny milepæl er nået. Vi havde nogle, så vidt jeg husker, sådan letbane grønne skader, og så rigtig godt ud, som vi tog i brug på den lejlighed. Og siden er hullet jo blevet større, og der er heldigvis også taget andre værktøjer og maskiner i brug. Tak for samarbejdet. Lad os få endnu mere af det fremover.